kommer til i det blå hjørne, Arian Behrami. Aftens tredje kamp bliver endnu et dansk-svensk opgør. På vej i ringen har vi Arian Behrami, kommer fra Golden Leap i Göteborg. Han er kun 19 år, kæmper sin 5. kamp. Han skal i aftens kamp møde den lokale kæmper Nafi Agatal. Han møder i det røde hjørne fra Mikenta. Nafia kæmper sin 8. kamp her i aften. Bokser og en kæmper, der har udviklet sig utrolig meget her inden for det sidste års tid. Vi er klar her til første omgang i aftens tredje kamp. Nafi Agatal mod Arian Behrami. Kampen ledes denne gang af kampet af Kim Glumsø. Første omgang. To boksere, der starter et mere traditionel kampstil, eller thai-stil, end hvad vi har set fra i de tidligere kampe. Ej, utroligt flot lavet Arian Behrami. Og en god lige højre fra Nafi Agatal. Det ser ud som om Behrami er rystet. Kommer rent ind på kæben med en lang lige højre Nafi Agatal. Flot low kick. God kombination fra Arian Behrami. Og igen får han ret med en højre hånd på kontraen. Denne gang et højre sving Nafi Agatal. Begge kæmper går afventende. Eksploderer. Flot low kick. Godt tip fra Arian Behrami. Og igen kommer højren ind. Og igen med højren. Det ser ud som om et flot jab. Nafi Agatal, han får selvtillid her. Godt kig. Virkelig fået indstillet sigtekornet med den lige højre Nafi Agatal. Og ramte Arian Behrami klokkerent 4-5 gange med den. Og det imponerer svenskeren, han ikke har været mere påvirket af dem, end han ser ud til at være. Flot første omgang af de to kæmpere. Jeg synes, omgangen går klart til Nafi Agatal, der rammer med de klart. Som er både får slået på som kontra, men også får slået direkte. God omgang af Nafi. Anden omgang. Arian Behrami bruger sit jab. Nafi scorer en masse med knæene ind på låret. Det kan godt se ud som om det ikke gør så meget, men det der med at blive ramt på lårene gentagne gange af spidse knæ. Flot kombination af Arian Behrami. Gode dybe stød.
A4 forsvarer igen, men får ikke ramt ham helt. Så vil de have lægen til at kigge på Arjan Baranis øje. Og dommeren afblæser kampen netop på grund af skaden til Arjan Barani. Han mener simpelthen, at kortet over Arjan Baranis venstre øje er for dybt til at fortsætte. Og dermed kan Nafia skrive endnu en sejr. Denne gang en TKO-sejr på sit CV. Flot kamp af de to kæmpere, som stod godt til hinanden og som viste flot teknik. Gode, skarpe stød og kombinationer. Vinderens ære i denne aften. Og det officielle her til Nafia Agatal, som vinder på TKO.